umiddelbart. Men så vil jeg også lidt kæmpe om at hjælpe folk. Og et godt eksempel, det var en dame, som kunne give mig en anden forklaring, en anden betegnelse for fiksemad, en betegnelse, som vi havde for sex. Det ved jeg ikke, nej, men jeg ved, at jeg skal købe med det. Ja, det gør jeg. Han er da lidt til panden og sex. Nu har jeg det. Det var godt. Hvad er det så? Lapskov. Og jeg kan lige sige, at der går også sådan en historie om, at jeg engang skulle have spurgt en dame om, hvad glasøjne er. Det har jeg aldrig gjort. Men ifølge overleveringen, så foregår det sådan, at jeg i den tid, hvor man skal lige, og jeg har fuldt til hinanden, så fru Jensen, nu kommer det svære spørgsmål, og det lette spørgsmål, det du har med. Hvad er glasøjne? Det ved jeg ikke. Overhøre nogle gange. Nej, knappen er gået hen. Vi må prøve, om vi kan få den op igen. Altså, hvad er glasøjne? Jeg ved, det er altså rigtigt. Jamen, så må jeg jo sige, glasøjne er der lavet af glas. Nå, ja, det skulle man ikke se igen. Velkommen. Jeg er glad for. Jeg har altid været glad for radio. Mest for jeg var radio. Og jeg tror, at radio vil langt ud i fremtiden. For vi mennesker har stadig brug for at tale sammen. Og så taler vi altså om en radio, der ikke nok har nogen hverken fortid, eller også en strålende